Jeg synes, det sjove helt klart er at få indblik i på en eller anden andre hjerner, ikke? Forfatterværkstedet, det er at udtrykke sig, det er sproglig opmærksomhed, det er nærvær, ærlighed, men også leg og latter. Og sådan, der har været ret meget plads til os at kunne grine og joke. Og der er Henrik, han er jo skøn. Det kan være at skrive en vejledning i at sætte sig på en stol og tage en tekst, som sidemanden har skrevet og klippe den i stykker og gøre det til sin egen tekst. Eller at man får 3 elementer, som skal optræde i opgaven. Der skal måske være et dyr og en misforståelse og en bestemt replik, eller skrive hen over andres tekster. Meget tit vil man have et meget konkret udgangspunkt, men så en opgave, hvor man kan udfolde sig inden for den og selv skal fylde rammen ud. Også fordi det gør det nemmere at arbejde med hinandens tekster, også hvis man ligesom lidt har haft samme udgangspunkt. Og så tingene alligevel også stukket af i forskellige retninger, men man har noget at kunne vende tilbage til, ikke? Vi får også besøg af forskellige forfattere, som er med som læsere på jeres tekster, og vi tager også ind til Forfatterskolen i København og besøger dem og hører om, hvordan de arbejder. Så der kommer sådan en udveksling med det litterære miljø generelt. Det er et meget sådan intimt rum, fordi at nogle tekster er virkelig sjove, og nogle er rørende og måske personlige. Og man forholder sig jo til dem som tekster og ser, hvordan de fungerer. Og derfor så, når man selv har skrevet en tekst, så lægger man den frem. Men derudover så kommenterer man ikke på den. Så er det de andre, der fortæller, hvordan de oplever den tekst, man har skrevet. Så det skaber egentlig en meget stor grad af tryghed og nærhed og ærlighed i det rum, som der bliver etableret i forfatterværkstedet.